Nu er det lyd i luft 3B. Ja, når man bruger luft, så bliver beholderen tømt af luft, så starter kompressoren automatisk og larmer pokkers meget. Derfor afbrød jeg lige før, men jeg har samtidig gjort klar til den næste del af forsøget. For nu har jeg skiftet skiven fra den her, som I så før, som havde huller med en ret stor afstand, og her en, der har huller med mindre afstand. Så her kommer der flere huller forbi per omdrejning, og det er også per sekund. Vi prøver igen.